skal vise mit værelse. Hvad sker den helt flere? Kan I se det? Men I kan se mit fjernsyn her, som der stadig var her. Og den nye ting, den har I måske allerede set, der gør sådan her. Det kan vi lige her. Min helt egen computer. Wow, og det er det legetøj, jeg har. Og så herovre, ikke også? Der har jeg mit make-up. Nu er de her skubber. Der. Altså, tænk engang på min alder, må jeg vitterligt få make-up. Er I ikke heldig? Hej, jeg er her. Og I kan se, hvor det gør den ind på mit skab. Det er væk. Og jeg skal lige prøve at åbne her. Skal jeg lige... Sådan her. Ja, det er perfekt. Så åbner vi lige her. Oh my god, min mor har puttet... hun har puttet noget ind i, som jeg ikke puttet ind i. Men jeg kan vise jer, hvad jeg har puttet ind i, og hvad min mor har puttet ind i. Hun har kun puttet én ting ind i. I kan se her. Det er den nederste bunden. Og her forresten, der har jeg ikke set. Her nede i min sofa. I kan se, at jeg har en guitar der, som I også har set mig og Oliver spille på. Og dem her til at faktisk høre musik i. Og dem øver jeg mig på guitar nogle gange. Det kan jeg faktisk sende en video med en gang. Som en masse bøger her, fordi jeg går jo i første. Og jeg lige startet nu. Og en masse bøger, og en lille bams, og en masse bøger igen. Og så kan jeg se min parfume og min deodorant, og mit billede, og min Lego her. Eller det er ikke min Lego. Oh my god. Og I kan se den der kasse, der står heroppe med alle mine puppets. Og den der tegning og alt muligt. Så har hun også rykket lidt rundt på det her nu. Men det har jeg også stillet ind. Så det står anderledes. Og den her har hun taget ind. På grund af, at her var der bare helt rodet før. Så hun har også ryddet op her jo. Du kan se den øverste del. Godt. Det er den øverste del, som den første. Der er lidt bamser, og den der, som hun også har rykket ind. Oh my god, nu skal jeg lige op på min trappe, for I kan se det. Fordi jeg er ikke så høj. Okay. I kan se, der. Der er mine 2 punkter. Og lad mig lige se, hvad det er. Og så er der bare tasker. Ja, og det der. Og det der. Eller forresten. I kan se, jeg viser den her. Den er faktisk ikke på den nederste hylde, kan I se. 1, 2, 3. Og 1, 2, 3. Okay, se. 1, 2, 3. Så jeg talte faktisk en hylde forkert. Nå, I ser mig en sidste gang, og så siger vi farvel. Hej. Ja, vi siger farvel. Vi ses.